Så er dagen kommet. Hej alle sammen. I dag der bliver student. Ej, det er så sindssygt. Altså ærligt, jeg har ventet på den der dag i så lang tid. Og det er bare lidt skønt, at det er nu i dag. I dag er det den 22. juni, og jeg har min afsluttende eksamen i dag, hvilket er historieeksamen. Hvis nogen nogensinde har været på historie i gymnasiet, eller skal op til historieeksamen i gymnasiet, så ved jeg, at det er en virkelig rav eksamen. Den er virkelig nødvendig. Den er ret svær. Så det er lidt uhyggeligt, den varer 2 timer i alt. Min makeup når sved af, inden jeg kommer ud, så det er ret dejligt. Jeg har lovet lidt, at jeg vil vlogge i dag, så det har jeg selvfølgelig tænkt mig at gøre. Jeg har stået rigtig tidligt i dag, for jeg kunne faktisk vildt ikke sove mere. Klokken er lige nu 7:30, jeg står op 7:00. Og jeg skal op til eksamen 11:30 først, og så er jeg færdig 13:30. Jeg tænkte, at jeg vil gerne krølle mit hår, så jeg tænkte bare, at jeg kunne sidde og krølle mit hår og se Paradise, og så bare få styr på næverne og sådan noget. Det tror jeg vil være lidt rart, så kan jeg lige krølle mit hår. Alle spørger, hvor mit krøllejern er fra i min vlogs, men det er fra The Babyliss Pro, hedder det. Titanium Tourmaline. Jeg tror lige, at jeg vil trække gardinerne fra, så vi kan få lidt lys herinde. Jeg kom op i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 forskellige emner, som jeg har læst op på. Der er større for historieeksamen, men lorteeksamen, der er sådan en kæmpe pensum, ligesom i dansk. Jeg vil lige sætte mit hår op halvdelen af det, så det er lidt nemmere. Lige ved siden af mig lige nu sidder huden. Ej, hvor er det spændende. Med hensyn til i dag, så er det sådan, at jeg skal bare have, jeg vil gerne have bare 7. Det vil jeg blive rigtig glad for, hvis jeg får et 7-tal i historie, så er jeg virkelig glad. Sådan. Jeg har krøllet hår, og jeg har fået lagt makeup. Og det er ret meget senere lige nu. Klokken er 10. Og jeg tænker at være på skolen om en time, så er der en halv time, før min eksamen går i gang. Men jeg tænker lidt, at jeg skal komme ud af mit nattøj, og så vil jeg gerne finde mit rigtige outfit frem. Men jeg vil lige skifte, og så kan I se, hvordan jeg ser ud, når jeg får mit tøj på. Jeg kan lige vise det ind i spejlet. Så jeg har min nederdel på. Så sådan en one shoulder skjorte tager på. Altså jeg kan ikke rigtig vise den ordentligt, fordi man kan vildt se mine nipples igennem. Så det er også derfor, jeg er nødt til at have mit hår nede foran. Men jeg tror godt, I kan fornemme, hvordan den ser ud. And that's the outfit. Så mangler der bare en lille hue på hovedet. Og så er det perfekt. Ej, jeg er så glad lige nu. Jeg kan slet ikke vente. Altså det er ikke engang, fordi jeg er så lidt nervøs lige nu. Jeg tænker, det kommer. Men altså jeg er så spændt lige nu. Jeg har fået pakket min taske med min computer og overstrækningstus og sådan noget der, og så vil jeg egentlig bare smutte hen på skolen nu. Jeg tænker, at næste gang vi ser hinanden, det er når jeg kommer ud fra eksamen, og jeg får hue på. Wish me good luck, og så ses vi egentlig bare på den anden side. Hvor længe vil jeg må tage filme? Hvad fik du? Tillykke, Ulrika! Så græder han lukket mod igennem. Og det trækker jo af. Fedt. Det var ikke bare det der 4-tal, du så ville sige, at det var et 7-tal. Vent, jeg har filmet tøj. Tak. Tak. Ej, jeg er helt over ved det. Kan du gøre det den vej, Ulle? Jeg vil ikke have den i hovedet. Det gør hun godt. Sådan nu. Jeg er student! Skål! Sig til, hvor jeg er klar. Jeg er klar. Ikke for mig. Ulrika, du skal jo drikke. Jeg var ikke klar. Stolte mor. Ja. Det, der skal ske nu, det er, at vi skal ud og spise og fejre mig. Vi skal på madklubben, og jeg glæder mig virkelig meget. Jeg er så glad lige nu. Og min mor troede slet ikke på mig, da jeg kom ud og sagde, at jeg fik 12. Det var også fordi, du sagde, at du ville lyve. Ja, men det er fordi, jeg sagde, at hvis jeg fik undersøgelse, så ville jeg bare sige, at jeg fik 7. Hvis du har løjet. Det har jeg ikke. Hej tøser! Klokken er lige nu 6. Jeg er lige hjemme, fordi mine forældre og min søster skulle til studentergilde. Men jeg kunne desværre ikke komme, fordi jeg skal jo til studentergilde hos en af mine venner her til aften. Og prøv at se min flotte rose der. Det er det flotteste, jeg nogensinde har set. Jeg har fået sådan en kæmpe buket. Jeg er meget glad lige nu og træt. Jeg har
gang i to Red Bulls her. Jeg skal lige sige, jeg ved godt, det er fucking noget, når man siger sådan noget, men jeg troede, jeg ville få sådan her 4-7. Jeg var sådan, jeg skal bare have et 7-tal. Og det er sådan noget at sige, når jeg fik 12. Men det er ud over alle mine forventninger, fordi jeg har fået 4 på standpunkt i historie. Så det er meget sygt, at jeg fik 12 derinde. Min første reaktion til sensor og lærer var bare sådan her, ej, jeg gider ikke at løbe efter vognen. For det gider jeg bare ikke. Men det er virkelig luksus. Og nu har jeg fået skrevet 12 ind i min hue. Lige nu er jeg i gang med en vodka Red Bull. Som jeg har nemlig sådan købt mig sådan 3 liters vodka til studenterugen. Skal jeg lige tage min hue på her? Men jeg tænker, at vi drikker den her ud. Så kommer pigerne, og så skal vi til en gilde! Ej, undskyld, jeg er så irriterende. Jeg var virkelig glad.